Jeg hedder Ina Rasmussen og er sikkerhedschef i Diversi. Det har været igennem nogle år. Vi er 135 medarbejdere, hvor cirka halvdelen kører på vejene hver dag. Det er både servicemontører og det er konsulenter. Vi taler om trafiksikkerhed meget regelmæssigt som en del af vores sikkerhedskommunikation. Vi gør det dels gennem vores intranet, vi gør det gennem sms'er, vi gør det gennem lederne. Dels har vi et træningsprogram, som lederne i afdelingen er forpligtet til at gennemgå med medarbejderne hvert år, hvor de forholder sig til, hvordan man skal gøre i trafikken. Og det giver en smadret god dialog i afdelingerne omkring, at man faktisk skal forholde sig til det. Når vi får nye medarbejdere, så får de allerede inden de starter et informationsbrev fra mig om, hvordan vi forholder os til sikkerhed. De får så at vide, blandt andet, at vi parkerer baglæns på vores parkeringsplads, fordi vi mener, det er mere sikkert. Fordi når man parkerer, så har man mere udsyn, når man bakker ind, frem for når man skal bakke ud, hvor man er inde blandt to biler. Så derfor ved de allerede, når de starter, at det er noget, vi fokuserer på. Vi har haft et par ulykker gennem de seneste år, hvor det har handlet om påkørsel bagfra, hvor konsekvensen har været, at der har været piskesmæld og gener med hovedpine igennem perioden efterfølgende. Vi har fokuseret meget på at informere om, hvordan man indstiller nakkestøtten, hvordan man gør sig synlig i trafikken. Jeg vil råde andre virksomheder til at prøve at se på, hvad der er for ulykker, de har haft gennem en periode, og fokusere på dem. Det skal være vedkommende for de medarbejdere, der kommunikeres til, at de kan forstå, at det faktisk omhandler deres sikkerhed. Jeg tror, at man kan ændre trafikadfærden på en arbejdsplads gennem kommunikationen, og man skal være overbevisende om, at det er noget, man mener.